Hej, vi har en fin toværelseslejlighed med en fantastisk udsigt i Kolding, Midtby. Den har udsigt her over byen, og også man kan se fjorden der i baggrunden. Så er der udsigt over den fælles have, der er fælles sammen med to andre lejligheder i ejendommen. Lejligheden er toværelses, 51 kvadratmeter, har lige fået afhøvlet og lakeret de flotte gulve. Der er et fint lyst køkken, faste skabe. Lejligheden har også et soveværelse, hvor der er et walk-in closet. Og soveværelset har også fine afhøvlede gulve. I soveværelset er der udsigt over byen til den anden side. Så er der et badeværelse. Fint lyst badeværelse. Hvor der også er en brusenisje. Hvis du er interesseret i den her lejlighed, så ring til os på 20 85 33 95. Eller du er også velkommen til at gå ind på vores hjemmeside, otbolig.dk. Hej. Thank you.